Oh my fucking god! No fucking way! No fucking way! What is up, YouTube? Anyways, velkommen til. Vi skal i dag åbne nogle Fush Gaming Rewards her på kanalen. Og for jer, der spørger om Kraus, hvordan gik det? Well, jeg har lavet en recap video igen, som I kan tjekke ud på kanalen. Desværre gik jeg kun 10-10. Jeg var en sejr fra at få gode rewards, eller bedre rewards, ligesom i sidste uge. Desværre er det kun 10-10, så stadig decent rewards, men it is what it is. Vi kan se her, vi starter selvfølgelig ud med, at vi først og fremmest har nogle player picks. Og derefter så er der alle de her forskellige Fush Gaming Rewards. Jeg har nogle ekstra pakker liggende, som jeg tænker, lad os også bare lige se, om vi ikke kunne åbne nogle af dem for at fyre nogle af dem af. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang. Jeg ved i hvert fald først og fremmest, at Team of the Week er lidt bedre i den her uge, end det var sidste uge. Så jeg satte så lidt på, at EA kunne steppe op bare en lille smule her. Vi starter lige med den her 1 ud af 2. Oh my. Oh my fucking god. No fucking way. No fucking way, vi fik Rhys James, boys. Okay, sorry, den joke kan jeg engang lave med straight face. Vi fik fucking en Mbappé player pick. Are you fucking kidding me? Det er no joke noget af det bedste, jeg nogensinde har well packet, I guess. Oh my fucking god. Oh my god, oh my god, oh my god. Bro, han går for sådan flere hundrede k. Han er den eneste almindelige bullcrop, der stadig går for noget. Nej, hvor er det sindssygt. Nej, hvor er det sindssygt. Ej, jeg sagde lige, jeg håbede, I kunne steppe op big time. Bro, de har steppet big time op her. Nej, hvor er det sindssygt. Jeg mener, lad os lige tage ham, så vi har ham i klubben. Okay, fanden godt. Oh my fucking god. Hvad er det her? Hvad er det her at starte ud på? Nej, jeg kan slet ikke fatte det. Jeg kan slet ikke fatte det der, bro. What the actual fuck? What the actual fuck? What the actual fuck? Oh my god. Okay. Well, det kan jo næsten kun skuffe nu, men lad os tage vores player picks. Vi får, Jammy Abraham. Ham tager vi selvfølgelig, fordi han er et fucking beast. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt, man. Altså, Jammy Abraham også. Altså, elsker den mand, seriøst. Så vi har lige det sidste player pick også her. Og altså, igen, det er næsten ligegyldigt, hvad vi får, fordi vi har allerede fået et kæmpe fucking dub. Et kæmpe stort dub. Men i den sidste får vi altså her, det var så ikke lige helt det bedste, en Leno eller Solivac. Jeg tror, vi går med en Leno. Han er basically bare SBC-foder, så ja. Wow. Wow. 720k. Og legit, den næst dyreste almindelige guldspiller, den er Neymar, som går for under 100k. Ej, nej, hvor er det fuldstændig vanvittigt det her. Det kan jeg ærligt ikke komme over. What the fuck? Og prøv at se, vi har 45 packs. Igen, jeg gemmer på nogle af packsene, ligesom jeg egentlig gjorde i sidste uge. Fordi der kommer Team of the Year. Og jeg har for eksempel den der, hvad er det, 20x83 plus eller sådan noget. Den gemmer jeg i hvert fald til Team of the Year. Men ud over det, så har vi altså, vi har som sagt en masse andre random packs liggende. Og så har vi altså også lige vores Fush Gaming Rewards. Så de skal jo sjovt nok åbnes. 12 seconds later. Jeg fatter lige over det her. Jeg har en premium Team of the Week pack. Og jeg har genuinely ikke nogen som helst idé om hvorfor at jeg har den. Jeg har ikke den mindste anelse om, hvorfor jeg har en premium Team of the Week pack liggende. Fordi jeg ved, man får en for at få 11 wins. Altså, jeg er 100 på, at jeg kun fik 10 wins i den her uge. Jeg sidder lige inde på Google nu. De har åbenbart lavet det om, så er vi ikke enige om det? Jeg har åbenbart fået en af de, som jeg kun fik 10 wins. And let's fucking go, bro! Come nu, man! Så jeg sad og fucking trist over, jeg kun fik 10 wins. Jeg var sådan, fucking shit, åh, oh, goddammit, jeg får. Og så har jeg bare fået alligevel. Nå, jamen, med det, så lad os da bare få åbnet nogle rewards. Og jeg tror egentlig bare, det vi gør, det er, jeg har 39 pakker. Skal vi ikke bare åbne nogle stykker, og så tager vi det lidt, som det kommer. Kan vi få et board her? Vi får en Keeps, vi får en Kasper Spike. Okay, det skal lige siges. Jeg har siddet og åbnet nu, jeg tror, det har været min 6. pack. Siden jeg lige sagde det der, lad os åbne nogle rewards. Og det har ikke været bedre, end at det bedste jeg kan vise jer så far, det er Spike. Så ja, det siger jeg vist rigeligt. Det ligner en walkout, det her. Vi tager i hvert fald et board først og fremmest. Vi tager en Rodri. Vi tager en 86 rated Rodri. Surefis, undskyld, er han faktisk. Så igen, I'm gonna say it. Nice foder. Og vi får et, what? Et Centurion card. Jeg ved ikke, hvem det er. Vi tager en Rafa. Why not? Et Centurion card. Vi fik faktisk et special card. Det er lang tid siden, jeg har pakket et promo card i hvert fald. Så det føles godt.
I'll take it. Udover det, ikke det helt store, men nice. Han skår så faktisk også decent ud. Så jeg vil faktisk sige, det er det fedeste ved mange af de her packs her. Og igen, og det er sådan en joke, og man gør det hver gang, men faktum er bare, det er skide godt foder, vi får her. Altså, jeg har bare virkelig rinset min klub fuldstændig for at sidde og lave SBC's og for at lave ja, det ene og det andet. Så det er ret dejligt lige at få en masse 4-4-4 spillere ind igen, fordi dem, jeg tror faktisk på stedet, at jeg bare lød tør. Okay, jeg blev enig med mig selv om, vi åbner sgu lige ned til 20 packs, inklusiv Put Championship-ordnen selvfølgelig, så... Lad os se, om EA har gemt noget andet lækkert til os i den her pakkeåbning. Kan vi tage et board? Her. Centerback fra Italien. Bonucci. Tving mig ikke til at sige EA. Han er nice for. Oh no! Gringe! Kraus ASMR, here we go. Oh! En walkout igen, kunne det godt ligne. Hvem tager vi her? En Trent. I tager en Trent, og så tager en anden. Så walkouten har ikke været sådan super imponerende, men vi er også bare på et punkt, hvor selv hvis du får en walkout, udover selvfølgelig en babs, så går det ikke for det helt store. Så det er sådan lidt. Prøv at høre, en 87 rated. Det er, oh my god, 2 87 rated. Det er en double up, vi får den. Nice fodder. Let's go. Og med det, så har vi den sidste pakke, inden vi hopper ind i selve rewardsene, og jeg har så mange liggende, at på den ene side, altså der skal ryddes ud i nogle af dem her, hvor man får bronzespillere, men på den anden side, det vil også bare være lidt kedeligt at åbne her. Men det gider ikke åbne nogle af de her store pakker, hvor du garanteret en 84+, fordi de er sjovt nok lidt bedre at gemme til Team of the Year. Så skal vi ikke snuppe sådan den her. Det er sådan en god mellemting. Det er stadig en decent pack, uden at være sådan helt deroppe, hvor det ringer de helt store klokker, og det får vi også at se der. Hvorfor? Vi får i hvert fald et board. Jesus Navas må det være fra Sevilla. Vi tager det. Oh my god. Og Traumini. 3000 coins. Okay, det er endt med at få en skygge. Det er med at være virkelig godt det her faktisk. Og hermed har vi det altså, mine damer og herrer. Vi har en 60k pack. Vi har en 100k pack. Og så har vi altså til sidst vores Team of the Week pack. Meget overraskende. Jeg havde ikke regnet med, at vi havde den. Men vi klager ikke. Vi starter ud med den første her. Den i godsøjen dårligste af de tre. Og forhåbentlig, efter at se hvad vi får. Fucking Jack Grealish. Goddammit, det er min nemesis, bro. Lad være, EA. Lad være. I har givet mig en babs. Så er det måske også fair nok, I så giver mig Jack Grealish. Bare lige for at pisse lidt på mig. Det er fint nok. Men ja, lad os håbe, at det her det også var den værste pack i forhold til, hvad der rent faktisk lå af indhold i. Og hop videre til 100k-packen. Lad os se om igen. Den kunne bare slappe en lille bitte smule op. Vi tager en inform. Jeg ved ikke, hvad der er godt. Hvad er godt i den her inform i den her uge? Bandeno? Hey, I guess det er okay. Igen, jeg kan ikke huske, hvad der er i en form. Altså, jeg ved ikke engang, om det er godt. Jeg ved bare, at sidste uge var virkelig tragisk. Jeg håber, den her uge er lidt bedre. Men en inform band lige nu. Prøv at høre, det er svært at klage. Det er det altså. Det kan også være, der ligger noget godt at gemme sig bag ham i pakken. Ja, vi får en kæmpe trop. Phil Foden, Di Maria, Kai Havertz og så videre. Igen, ved du hvad, det var faktisk decent nok det her. Jeg har faktisk lige hed inform holdet frem på skærmen her engang, så vi kan se det. Igen, det er ikke fordi det er super vanvittigt, men det er trods alt bedre end sidste uge. Harry Kane kunne være decent, Casemiro er også lidt værd, og det samme er kun det. Så igen, det er ikke fordi det er det vildeste i verden, men det kan være der kunne gemme sig noget, der var bare en lille smule godt i den der inform pack i hvert fald. Og ja, apropos den Team of the Week pakke, lad os få den åbnet, den sidste vi har til os i dag her. Og som sagt, det har været en vanvittig pack-opening til videre, altså Mbappé. I et almindeligt player pick. Og så får vi to sådan, I guess, stille og roligt okay inform player picks. Og så har vi altså også fået en håndfuld walkouts. Vi har fået to forskellige special cards og så videre, både en inform og en centurion. Så det har faktisk været virkelig, virkelig godkendt det her. Og det kunne altså være nice lige med cherry on top, icing on the cake, prikken over i det, fordi jeg har fået den på dansk også. Chimapel, la chem, chetem, baguette, hvis man vil sige det på fransk også selvfølgelig. Og anyways, lad os hoppe ud i den. Lad os se, om EA vil komme med en aller sidste overraskelse til os her. Vi får en Algeriet, hvem, who the fuck is that? Oh, en Benacer? Er det godt? Ja, han går for 14k, okay, never mind. Men lad os se, om der gemmer sig noget andet godt. Uha, en Fabian Schär, som også går for 14k. Okay, og en Solly March, som går for 11k. Han er basically discard. Okay, det var ikke det bedste, men to be fair, det var heller ikke totalt elendigt. Vi får trods alt to spillere, der kan sættes for bare en lille bitte smule. Noget, der kunne få en lille smule op på stolen. Og prøv at høre igen, når det kommer til stykket. Faktum er bare, at det her har været en så insane pack-opening, at jeg kan simpelthen ikke sidde her og klage over noget som helst. Så ja, mine damer og herrer, vi kan lige se pakkerne igen her. Husk på, altså jeg har gemt
Prøv at se, der er 50 K-packs, der er 100 K-packs. Der er en fucking, altså der er sjældne pakker, hvor du er garanteret højgradede spillere i. Der er en 25x83, der er en 100 spiller pack. Altså der er så meget i den her, at jeg føler bare, at det, altså jeg gemte dem egentlig først til det bare skulle være normal pack opening, men faktum er, hvis vi har Team of the Year lige rundt om hjørnet, så skal de gemmes til det. Så ja, mine damer og herrer, det var det for den her video her. Det var det for den her Full Champions Awards. Fuldstændig vanvittigt. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg kunne vende stærkt tilbage med endnu mere af det i næste uge. Eller jeg kan sige, en selvfølgelig tak for at se med alle sammen. Peace out.